lide at bevæge sig ind i det her område. Du får det til at lyde som om, at det var Harlem. Jeg har set det på tv. Det er uhyggeligt, hvad der foregår herude. Du blev da skudt i Hellerup. Garanteret med et våben købt i disse dyder. Nok også hellere se at komme tilbage til Hellerup, før det bliver mørkt. Jeg aner jo heller ikke, hvilken blok han bor i. Hvad skal du? Jeg må da ud og spørge folk. Ud og spørge? På hvilket sprog? Urdu eller hebraisk, eller hvad? Majse, det her fører ikke til noget. Se ham der. Han glor på os. Og nu op, Jan Erik. Han har blindearmbånd på. Ha, det er trick, de bruger. De er jo fra Polen og Budapest hele bundet. Lad os nu tage hjem til Hellerup. Undskyld. Hej. Jeg leder efter en lille dreng, der hedder Danny. Hedder du Danny? Ja, en lille skilling kunne godt hjælpe på hukommelsen. Ikke, Mozart? Jo da. Ja, værsgo. Ja. Han er en lille dreng. Han har rødt hår. Han skulle bo her i området, han hedder Danny Eskilshøj. Ja, det siger mig desværre ikke noget nu. Sindssygt, få den væk. De slår ihjel for mindre end det. Og så jeg har et billede af ham her. Nå, Danny. Han bor den vej. Tak, mange tak. Han er en sød dreng. Moren lavede bange. Hov, du! Undskyld. Her. Tag dem. Den må vel kunne gøre det ud for et par tomme flasker. Majse, kom nu her. Danny? Danny? Hey, Danny, vent lige! Danny? Majse, vent på mig! Majse! 2900 Happiness præsenteres. Vi skulle se at komme væk. Du fatter ikke en skid, vel? Jeg vil tale med den dreng og tage mig af ham. Han har brug for det. Hej, mor. Hvor fanden har du været? Jeg sagde til dig, at du skulle vente, jo. Jeg kan godt lige få det hjem. Hej, Danny. Ej, hvad er det her? Vi vil bare tale lidt med dig og tale lidt med din mor. Hej. Jeg hedder Majse von Bæk. Og det her, det er min mand, Jan Erik von Bæk. Halløj. Ja, hvad vil I? Jeg har faktisk lidt travlt. Vi vil bare gerne tale lidt med dig. Okay, så tal, men så lad det gå lidt hurtigt. Okay, bare her. Ja. Ja. Det drejer sig faktisk om Danny. Han var hjemme hos os her den anden dag. Nå, så det er jer derud fra sådan Hellerup af. Kom, Majse, vi må hellere... Vi ved, at Danny han skal i familiepleje. Og vi vil meget gerne tilbyde at tage ham, hvis han selv har lyst, og hvis du også gerne vil. Prøv at I kender ham jo ikke. Og vi kender ikke jer. Hvad fanden har du tænkt på, Moster Fehår? Hvorfor er I kommet? Hvad ved I? Vi vil bare... Vi hjem til reservatet, du, fordi jeg har faktisk lidt travlt, ikke? Jeg skal melde mig hos politiet hver dag, indtil jeg bliver buret inde. Vi kan jo tilbyde ham nogle virkelig gode og ordnede forhold. Ja, og lidt skyderi i hjemmet, og lidt svindel og bedrag. Vi kan jo sidde spjældet sammen, vi to. Jeg har set dig i tv. Og dig, du er alt det, jeg ikke kan snuppe. Dig og din pels, Simon, troede virkelig, I kunne komme med og købe min søn. Du skulle da ikke være rigtig klog. Skrid nu bare med jer. Kom, Dan. Mor, de er faktisk rigtig søde. Jeg vil gerne bo hos dem. Ved siden af deres hus, så man kan snorkle. Det er slet ikke et sted for små børn. Og hele kyststrækningen er fyldt med brandmænd. Kom her, Danny. Ja, Danny, du skal ikke ind i det miljø. Kan du så høre, hvad jeg siger til dig? Kom så. Ja, kom, Majse, du hørte, hvad drengens mor sagde. Du skal ikke røre ved mig nu, Jan Erik. Jeg havde tænkt mig at købe et sæt til os. Ej, vil du få lås? Nej, på den måde. Hvor gammel?